Hallo så YouTube, vi spiller Team Fortress, kører den intro. Vi spiller Team Fortress. Okay, hør William. Og jeg kan stadig ikke gå, Anton. Hvad sker der? Eller skyde. Jeg kan overhovedet ikke engang bruge mit tastatur. Jeg har et problem. Har du gæster din Team Fortress? Ja, men jeg tror, jeg kommer til at skrive et eller andet herinde. Du har gæster helt dit computer, så. Light maps. Nej, jeg kommer til at skrive et eller andet herinde. Light. Jeg kommer til at skrive et eller andet underligt. YouTube, hvis der er nogen derude, der kan hjælpe mig. Og jeg tror, jeg kommer til at skrive et eller andet underligt koncept. Hey, prøv at se, jeg har ladt en dødsbomben, så kan jeg bare stå herinde. Nej, nu dør jeg. Okay, jeg skal godt have kaldt noget liv. Det derfor kan være. Ej, jeg kan simpelthen ikke engang. Jeg kan ikke lide. Nu dør den der. Jeg giver den der kritskud. Prøv at se, hvor meget den skal. Og lige overlæg. Jeg kan ikke bevæge mig. Jeg kan ikke lide, det ligger helt vildt meget i robotbander lige nu i. Jeg synes, det er rimelig provokerende, at jeg kan bevæge mig. Det er da et større problem end lag. Jeg kan ikke bevæge mig. Hvad må jeg gøre? Så bare gå sådan her, når det kommer ned. G. Men det kunne jeg så ikke engang. G. Yes, jeg dropper mange. En 0. Jeg kan ikke bevæge mig, det kunne det der. Du prøver at gæste din computer, altså. Okay, så kan jeg starte min computer. Han gæster sin computer, så går du måske lidt tid. Genstart. Men hans computer er jo vanvittigt hurtigt. Jeg glemte jo helt, at din computer var vanvittigt hurtigt. Ja, og hvor SSD har det. Så det kan varmt anbefales. Det kan meget varmt. Vi kan ikke engang få flere penge. Den er bedre end god. Meget bedre end million god. Okay, nu bruger jeg den her. Jeg vil bare lige sige, at I får den nice kiste med. Hvad finder dem her er mega sindssyge, og er den her normal? Det spørger Inventy. Er den god, tror du? Prøver. Ja, hvis den er god, hvis der er alle, de trykker ja. Det er tæt på. Ja. Ja, kom så en mere. Hvis du bare kan komme ind og sige ja. Så kommer jeg den. Nej, okay, jeg tror ikke, vi får. Du kan bare drikke. Jeg burde da kunne gøre det her, mens runden var i gang. Det er lidt underligt. Og nu er den så til gengæld oversat. PlayStation. Boom. Var det bare mig, der sagde lige PlayStation? Ui. Det gør jeg ikke. Gør du? Ja. Ui. Ej, Oliver. Stor skærm med det der. Hvad? Kan du godt filme min stor skærm på det der? Ja. Det er bare Minecraft, der lige går lidt galt nogle gange. Så er min computer sat op. Eller nej, det er faktisk færdigt, så er den ikke. Jo, det har faktisk været mange. Og nu er en Steam åben. Det er for den længste åben, Anton. Du så bare kigge på min skærm. Det er det og jeg har startet. Prøv at se. Wow, jeg har mange af mine venner, der spiller Team Fortress. Lige nu, altså. Det er ikke engang. Bitcoin. Anton Leoner. Mine 4 venner, der spiller Team Fortress lige nu. Jeg kommer lige tilbage lige om lidt, for jeg skal lige se, hvordan det egentlig er. Tilbage igen. Og vi har lige sat baggrundsstøjen lidt ned. Ja, vi skal. Men jeg ved ikke, om I så godt kan høre mig, så jeg tror, jeg tager lidt hovedet lidt længere tæt på. Vi kan også bare lige gå til en lille smule tættere på hinanden. Ja. Sådan der. 5 lag 82, pas 81. Okay, sådan der. Det laggede bare helt vildt. Og jeg er der for længst inde. Ja, der var et plads på det. Prøv at se skadet. Alle de der skud der med krit. De strafte næsten hele robotten. Var det fordi, du trykkede H? Ja, jeg trykkede også H. Så dræbte den alting. Så dræbte den alting. Jeg ved godt, det lægger helt vildt meget lige nu. Men det er også fordi, at der er så mange penge på jorden. Robotter overalt. Robotter overalt. Du laggede, og din stemme, den laggede mig. Ja. Og nu bliver den der om 5, 3, 2, 1. Wow, du skader. Prøv at kigge derop. Skader over 400 på et skud. Du dræbte ham. Den skader 200 med et skud af dem her. min ser den skader 338, når jeg rammer. Ja, man ser alle de skud, jeg skyder af, altså.
den samme. Det var ikke dig, der dræbte dem, men du var med. Så. Jeg var med dem alle sammen. Okay, så tager vi lige og går op her, og så tager noget, der ikke er her, og går vi ned igen, og hvor er dumt at bruge kridt, fordi at, det vil sidste kridt, og så den altså. Så lavede vi lige det sidste. Der var kridt! Du kan ikke bruge kridt, men... No, ups, jeg havde troet. Nej, for vent til, at den er meget, meget, meget smadret, så kan du lige nakke den. Nu er det mig, der har små kridt. Og du havde så ikke lige kridt. What? Du var spy. Lol, han skulle lige til at backstab dig. Han var en spy, de kunne alle se. Og godt lige, jeg påner Du skal have 2.000. Jeg vil ved med, når du dør, så står der, du skal det højt. Prøv det her dødens bombe. Vi venter. Okay, de skader sig. Okay. Mit navn, det passer godt. Han tager ikke påner. Ja, du påner. Jeg er vanvittig til det spil. Jeg er vanvittig til det spil. Og nogen ude i verden er bedre. Det vil der altid være. Ja. Uanset hvis du er verdensmester eller hvad. Ja, dem slår jeg næste år i verdensmesterskabet i Team Fortress. Hvis der var sådan lidt. Ej, det er godt nok sejt. Medic! Han døde. Bagman. Det er nice nok. Hvad skal jeg gøre med alt det skud? Nej, hvad laver du? Du skal bare... Der er ingenting, og der kommer en. Han dør nu. De har godt nok mange. Der døde han. Og nu døde du. Han har ikke selv været. 2 liv! Medic. Bølge overstået. Kan du ikke vote for at kigge hende? Ikke jeg får 10 liv på sekund, så jeg kan komme ind, men jeg tror ikke det virkede. Og jeg kan godt kigge hende. Der er bare en dims inde i mig, der siger, at... En dims ad! Nej. Lol, der er allerede en, der trykker nej. Det er sikkert ham selv. Ja, men der er allerede 2, der trykker ja. 2, der skal trykke nej. Der var ham der, den ene, der har trykket ja. Han har sikkert bare synes det, fordi... han hader ham. Eller måske er han blevet dræbt mange gange på den anden side af ham. Ellers er det ligesom mig og Frik. What? Hack. De skal bare pumpe alt sådan noget ned. Nu tror jeg godt til at de står bare der og skriver, why are we kicking player? Ej, det gider ikke svare. Random vote. Ej, det er bare fordi, de står bare og skålet med det. Hvorfor kigger du? Hvem har været inde i længst tid? Det har ham der... Kirby, ham som du votede for at kigge. Ja, han har også været herinde i lang tid, faktisk en time og sådan noget. Ham kigger. Hvis der er en, der skal kigge, så er det i hvert fald ham. Hvis der er en, der skal kigge, så er det ham. Så er det ham. Ja, jeg glemte helt, vi filmede stadigvæk. Men jeg tror, at det er der op i sådan nogle små bidder, som jeg ikke skal til at tænke på tid. Ja, og det skal jeg lige høre i YouTube. Så måske det er episode 2. Og måske det her episode 3. Nej, jeg tror ikke det er episode 3, men... jeg skal tilbage! En lang video, og så klipper vi. Nej, jeg skulle ikke have trykket G. Krit. Ej, hvornår den der går ud? Nå, det ikke bliver sjovt mere. Når jeg begynder at gøre det kedeligt, fordi jeg bare påner dem alle sammen. Det ligger jo ligesom til navnet. Jeg skal bare holde det her ud. Du står der. Det kan jeg godt lide. Gå lige og dræbe dem alle sammen. Det gjorde. Du nakker om dig. Hvornår siger den der underlige lyd, så jeg kommer ind i spillet? Jeg kan bare ikke lide, at der er fuld. G! Ja, han står der. Wow, du fløj højt. Jeg skal ikke gå i slåvåbenkrig med dem der, de er sindssyge. Okay, det er første gang jeg døde i det her spil, så hej, vi ses i næste gang. Den vil jeg godt finde ind. Den giver ingen skade, men prøv at se. Gør ingen skade, tillader dig at se fjendernes helbred. Det er sådan, at du kan se deres helbred, men den skader ikke. Kan man ikke slå, så skader det ikke? Nej. Hey, behøves mere plads. Det er fordi du ikke er sådan, du har ikke sådan normalt, du skal opgradere. Altså det er fordi du skal opgradere, så kan du få mere plads. Nej, det er godt, at jeg... Det stod der lige, behøver mere plads, opgradere. Det stod der. Men jeg opgraderer, det finder vi ud af. Prøv at trykke tilbage eller sådan noget. Hvad skal jeg slet?
Bare slet. Eller der. mega dårlig. Det der. Nej, den er god endnu. Bare tage. Nej, okay, det bruger jeg meget. Og ikke tage, at der kommer en eller anden høj musik. En eller anden Den underlig. der, nej, ikke den der. Hej, jeg aldrig bruger. Den der. Nej, den er faktisk nogle den er gange. faktisk lidt sjældent. Dem der, hvorfor har jeg 2 af dem der? Ja, bare slet den ind. Yep. Luk. Så klik. Prøv at gå ind under det der. Du kan Og hvis I gerne vil... escape. Altså. Og så genstande. Manko-katalog, tror jeg. Prøv at trykke Manko-katalog. Så prøv at trykke se butikken. Du kunne også bare have gået ud i butikken og sige det andet. Prøv at trykke. Nej, hvordan er det nu? Læg mærke til næste gang det kommer. Ikke til at der kommer en sang, der hedder giv mig. Ikke til at den sang. I kan høre det. Hvis I kan høre det. Fordi jeg slår baggrundsstøjen lidt. Fordi vi slår baggrundsstøjen ned. Jeg tror ikke, de kan høre det. Ja. Men hvis I kan høre en lille pist af det, så ikke til det. Det er ingenting. Jo, det er jo noget, men det er ikke godt. Ja, selvfølgelig. Så er det bare sådan ingenting. Så kommer der bare sådan en masse støj. Hvad er det? Det er ikke noget. Det er seriøst. Er det ikke? Jeg kan ikke lide, det bruger Ibotest, de der 2. Jeg kan godt lide det, men jeg kan ikke lide det. Men jeg kan godt lide, at du dør det. Kunne de dræbe dig en soldier? Nej, jeg faldt herned. Jeg faldt ned i digge-digge-hullet. Digge-digge-hullet? Jeg kalder det digge-digge-hullet. Det står der, hvor man bare dør, når man falder ned. Men hvad synes I skal være i det næste opstø? Det er ikke fordi jeg er mega pro til det her. Nej, det er jeg. Hvornår er der en, der ryger ud? Så da jeg lige bander dem for den her server, som der nu er min. Som der nu er din. Siden hvornår har du fået en server? Siden du sagde pølle. Og det sagde jeg aldrig. Det var lige sagt. Du lige sagt, det sagde jeg aldrig. Okay. Okay, det overlever, hvis jeg finder noget. Liv! Blodtab! Du dræbte dig selv, Anton. Okay, jeg bliver til... Du dræbte dig selv. Nej! Winnermål. Du kan så ikke trykke på. Nej, penge! Nej! Skal man købe noget, før det mister det hele? Det er så sent. Det er for sent. Du mister det. Nu får jeg penge igen. Det er fordi hver gang de tjener penge, Anton. Okay, jeg bliver lige en anden mand. Nej, du. Jeg kan du gå for at kigge ind nu. Jeg kunne ikke lide den der lyd. Selvom at det var lyden på, at jeg kom ind i spillet, så kan jeg stadig ikke lide den. Men selvom det var lyden på, at jeg kom ind i spillet, så kan jeg stadig ikke lide den, fordi den sidder som om, at det er slender. Eller sådan en Enderman fra Minecraft eller sådan noget. Og nu er der gået til mere snart. Hvad? Vi bliver nødt til at lukke. Og hvad? Hvad skal vi? Eller hvad? Nå. Lige om lidt. Skrål lige op på noget der, så kommer jeg ind igen. Nå, hvorfor skal jeg ikke forstå, om jeg står jo og hopper og skud tilbage. Okay, hvad får jeg? Hvorfor går du ind i det, når vi skal til dig? Men vi ses, YouTube. I næste afsnit, eller måske det er den afsnit, det ved vi ikke. Jeg får penge hele tiden. 3, 2, 1. Penge igen til mig. Anton, Nej, jeg skal lige have det. Okay. Jeg skal lige prøve at se, hvad jeg har sat til den her. det kan jeg ikke lide det der, selvom jeg godt kan. Okay. Det er ligesom en rullegun. Okay, jeg skriver lige Y-robot. Det er ikke for stort. Tror jeg. Jeg skal forkert. Jeg ved ikke lige. Okay. Hvad i alverden skriver jeg det der? Så kan jeg godt forstå, at jeg skriver det forkert. Anton, kom. Hvad? Nej, det ved jeg. Ja, endelig. Okay, så siger jeg hej for den her gang. Farvel.